I dag vil jeg demonstrere 3 øvelser, hvor vi styrker bagsiden og vores bagskulder. Og hvorfor vil jeg det? Det vil jeg, fordi at langt de fleste mennesker de er dominante på forsiden. Jeg skriver meget på computer, snitter grøntsager, skriver på telefonen, kører i bil, hænger vasketøj op og behandler. Og rigtig meget af det foregår jo foran mig. Jeg tager også ting ud af skabe eller sætter noget op. Så der har jeg hele min dominans. Jeg aktiverer min forside rigtig meget. Til gengæld bruger jeg aldrig mine hænder bag ved ryggen, for der ved jeg ikke, hvad jeg laver. Det betyder også, at jeg er meget stærkere på forsiden og ved, at jeg er nødt til at styrke min bagside. Og det har jeg lige 3 små øvelser til. Til det, der vil jeg jo anvende en lille vægt. Men hvis du sidder derhjemme og tænker, jeg har jo ikke en vægt, så start med 1/2 liter vand. Bare 1/2 liter, det er nok til at starte med. Når du har øvet dig en måned eller flere, så pytter du vandet ud med sand. Der er sikkert en strand eller en sandkasse i nærheden. Og så fylder du op med vand, så det ikke rasler. Nu vil jeg vise dig 3 øvelser. Til at starte med, der har jeg bagdelingen mod en væg eller en dør. Og det er for at give stabilitet. Så vender jeg håndryggen fremad, læner mig fremad, og så vil jeg have armene strakte og ud til siden. Jeg kører herud, holder en lille pause og kommer ned igen. Og den her gentagelse, den laver jeg et sted mellem 8 og 12 gange. Og så skifter jeg til den næste øvelse. Lige nu, der laver jeg den kun 4 gange. Og det er fordi, jeg tænker ikke, du gider at kigge på mig så længe. Jeg retter mig lidt op, vinkler mine hænder lidt, og nu går jeg skråt fremad. Kommer op her, strækker armene så godt jeg kan. Og gentager igen mellem 8 og 12 gange. Kommer ned igen. Op. Og ned igen. Tager lige en sidste her. Og kommer ned. Jeg samler vægten her, eller vandflaskerne. Nu kører jeg lige frem. På den her måde, der får du aktiveret muskulaturen i bagskulderen og giver din dominante forside et rigtig godt modspil. Tak fordi du så med. Rigtig god træning. Jeg glæder mig til at vise dig noget mere.